Hej Samaya, jeg vil vise jer den her smukke, smukke strik. Jeg vil nu egentlig bruge den som bluse, men det er jo også en cardigan. Man kan jo sagtens knappe alle knapperne op og se lige, hvilke nogle knapper. Jamen, det er bare så yndigt. De starter helt heroppe fra den lille ribkant og går ned til den her lidt bredere ribkant hernede. Rib i ærmerne. Og virkelig, virkelig noget lækkert, lækkert strik. Sådan tykt og ja, bare blødt og skønt. Sådan en model, der går lige sådan til over numsen. Og den er meget tilsvarende i størrelsen. Jeg er i størrelse small, og ja, det var helt sikkert den, jeg ville tage. Den har beriget os med en i grå og en i sådan brun og gammel rosa. Og ja, sådan lidt blågrøn, eller hvad I kalder den farve. Virkelig en skøn bluse.